Hej alle sammen. Velkommen til... Jalle og Elling, det er mig, der skal sige det, Christian. Velkommen til... Det er simpelthen en helt ny kanal, mig og Christian. Vi har fucking lavet. Vi var lige det derude. Ja, jeg ved godt, man ikke må falde. Men det bliver fantastisk nyt. Min bror, det kommer til at være på. Det der er bare krillelort, der det kan vi ikke lige kigge på mere. Folk, de hader det. Krille, han har simpelthen sagt, at vi laver en og dig editor, Krille. Der er også kommet til at være editor her. Fuck dig. Ved du hvad? Fuck dig selv. Mit dæk er det, Krille. Nu skal du ikke tage det af. Okay. Du skal ikke teste dig. Du skal ikke teste dig. Elling hjælper lige. Han prøver at starte beef. Du skal stoppe det. Stop. Lad være. Jeg ved det ikke, okay. Men I er blevet trætte. I vil have mere af mig. I vil have mig. Så nu har mig og Krille sagt, vi laver kraftigt med en kanal sammen. Og Jakob, du kommer ikke med. Du kommer måske på en anden kanal på et tidspunkt. Men lige nu, Krille Elling, kom nu lidt. Husk at abonnere og like på den. Og så giver jeg Christian ord. Og dig editor, Krille. Nu kan jeg bare komme an. Så kom. Det er okay. Så pointen med hele den her kanal, det er, i stedet for, altså selvfølgelig, Elling han kommer også på min main channel. Bare rolig. Jeg kommer nok også på Ellings kanal, som også vil have et link ned i beskrivelsen. By the way, gå ind og følge mig. Han har ikke postet noget endnu, men I kan være de første til at se en video. Men pointen med den her kanal er bare, at mig og Elling, vi vil have en fælles kanal. Fordi, Elling, jeg vidste, du var hvad er ikke bedre? Hvis man er... To sekunder, jeg skal lige... Hvad er bedre end 1? 2. Så derfor tager mig og Elling en fælles. Det er 3. Hvad er bedre end 3? Det er 4. Hvad er bedre end 4? Det er 5. Ja, nu kæft. Det er der Krille. Replace lige Ellings billede med en mund, der bare er holdt. Mit kamera er så dårligt, okay. Men ja, det er sådan, pointen med det er bare, at mig og Elling har en fælles kanal, fordi det vil være lidt sjovere. Hvilket vil sige, hvis vi også nogensinde får mødt. Flip, flap, fluber duber blop, fluber duber bip og flop. Flip. Det poster du på din main kanal. Ja, okay. Lad mig bare sige, guy. Nå, ja, men der kommer også til at være vlogs. For eksempel på lørdag kommer der en vlog her for den her kanal her. Det fortjener lige editing. Okay, det var. Ja, men det skal fandme glæde til, der kommer rimelig mange vlogs. Også bare, hvor vi er hjemme. Krille herinde hjemme. Bare har lyst til at vlogge. Og jeg er hjemme, og jeg har også bare lyst til at vlogge. Så når jeg har vlogget, så sender jeg det til editor Krille. Og så editor han det. Og så bliver det smidt op på den her. Jeg sidder slet ikke og spiller Darling Hold My Hand, mens du snakker. Jeg håber, de hørte det. Ja, det gjorde de nok. Editor kalder du mig lige boost stillingslyd. Jeg er ikke klar, hvordan man booster lyd. Hvad mener du med, at du ikke kan booste lyden? Booste lyden. Men det er sådan lidt, altså... Og egentlig undrer jeg, hvorfor vi siger editor Krille. Så lukker han bare lige editor Krille ind. Eller ud hedder det. Og bare gråt, du gør det. Hey, editor Krille, kom lige ind her. Det er editor Krille. Kan I se? Goddag, editor Krille. Ja, editor Krille. Hallo. Det var da hyggeligt at møde dig. Det var fandme hyggeligt at møde dig, Elling. Det skal jeg nok, Elling. Bare rolig. Men nu har jeg beviset på, at der er 2 versioner herovre. Og det har jeg altså også på den der video, der kom deroppe eller dernede. Eller kan jeg svæver... Eller kan jeg svæver til Gud, ikke også? Hvis du lige har taget mit cam, og så bare replacet det med den der video af mig og min klon, så bliver jeg kraftet med sur. Ja, og der er faktisk også 2 af mig. Jeg kan ikke finde klonen af Elling. Kan det hjælp? Altså mig og Elling, vi er simpelthen så gode til det, at der findes 2 af os. Jeg kan stadigvæk ikke finde den anden. Der var faktisk 3 af mig på et tidspunkt, men ham den tredje, ham ved vi ikke lige, hvor blev af. Ikke sige noget, Christian, okay? Du var din kæft. Christian, jeg sagde til dig, at du ikke skulle... Jeg sagde, at du ikke skulle lukke ham ud om natten. Har du fortalt det til El? Det var altså ikke mig. It is what it is. Men vi har fået en ny kanal, det er selvfølgelig det vigtigste. Det... Ja, og hvis I ikke kan lide den, så er det bare ærgerligt. Vi sletter den, ikke? Nej, det gør vi fandme ikke. Der er no way, vi sagde det der på samme tid. Nå, ja. Skal vi sådan... Har vi mere at sige, eller? Nej, velkommen til den her nye kanal. Det bliver et kæmpe fremskridt. Husk at like.
og subscribe, og så tryk på klokken, så I får notifikationer hver gang, der kommer en ny fucking video op på den her YouTube-kanal. Det bliver et kæmpe hit. Vi bliver været Danmarks største. Vi får 100.000. Målet det er 100 abonnenter, så klipper vi os begge to helt Nej, jeg ved det. 100 abonnenter, så klipper vi Frede skaldet på en livestream. Ja, 100 abonnenter, og så finder vi Frede fast og klipper ham skaldet. Eller vi kan faktisk gå live på den her kanal, jo. Sammen. No fucking way. Tak fordi så måde vi håber, I vil kunne lide kanalen. Ja, det håber vi, og husk at holde øje med, der snart kommer den her video op, og så kommer legit en video op lige efter igen. Ja, og hold lige øje på mine sociale medier, på Discord-serveren og på min... Ej, ikke Instagram faktisk. På Discord-serveren og på min YouTube, fordi der kommer snart nogle små hints til noget, mig og Elling har tænkt os at droppe. Og så Elling, han var altså også med på det, okay. Jakob. Sorry, at du ikke lige var med på kanalen, okay, men altså... Jakob, jeg elsker dig. Hvis du ser den her video, så skal du komme hjem til mig med det samme, med en buket blomster og en Faxe Kondi. Hvis du kommer hjem med Faxe Kondi, så boller jeg dig fandme. På den gode måde. Elsker dig, Jakob. Ja, let's wrap it up.